Er det godt, babe? Lækkert, babe. Men så er der en eller anden, der lige har kørt plankeværket ned her lige før vi kom. Der var politi og kranbiler, jeg skal komme efter jer. Så der er en lille reparation. Ja. How is the water, babe? Det er lørdag den 25. Og vi er i Macon. Macon. Det er efter vi har mødt ham næren, så hedder det alt sammen Babe. Macon. Dude. Prøv at dykke ned under vandet. Men som I kan se, så er der næsten kun sol og mere sol.